Ovenfra, nedefra, bagfra. Hvis du er sammen med en kvinde, der gerne vil opleve mere nydelse under sex, så kan positionen i bruger faktisk gøre hele forskellen. Jeg hedder Dr. Emilie Rasmussen. Jeg har arbejdet med urologi og mænds sundhed i over 25 år, og i dag skal vi snakke om videnskaben bag seksualstillinger og hvordan de påvirker en kvindes evne til at få orgasme. Men før vi går i gang, lad mig fortælle dig noget, der måske overrasker dig. 1 ud af 3 kvinder oplever faktisk aldrig orgasme gennem penetrativ sex. Det er betydeligt højere end det, vi normalt ser i den medicinske litteratur, som ligger omkring 12%. Så hvad er der galt? Og vigtigst af alt, hvilke stillinger virker rent faktisk? Det skal jeg fortælle dig om nu. Baseret på et stort studie med over 20.000 deltagere, så er de 3 mest effektive stillinger. For det første, kvinden ovenpå. For det andet, siddende ansigt til ansigt. Og for det tredje, ansigt til ansigt med manden ovenpå. Men lad os dykke ned i videnskaben bag det her, for det er ikke bare tilfældigt. Det første store studie om det her emne blev publiceret helt tilbage i 1978. Forskerne spurgte gifte kvinder, hovedsageligt hvide, veluddannede kvinder, der havde været i forhold i mindst 2 år. De blev spurgt om, hvilke seksualstillinger de brugte, hvor ofte de brugte dem, og hvilke der førte til orgasme mest pålideligt. Interessant nok var de stillinger, de brugte oftest også dem, der var mest forbundet med klimaks. Øverst på listen kom ansigt til ansigt med manden ovenpå, efterfulgt af ansigt til ansigt med kvinden ovenpå, derefter ansigt til ansigt liggende på siden. Så kom prone rear entry, altså liggende på maven, derefter siddende ansigt til ansigt. Så knælene bagfra, og til sidst siddende bagfra. Men selvfølgelig, det var jo 1978. Dengang var der mange ting, der var anderledes. Tiderne, forholdene og seksuelle præferencer har udviklet sig. Så lad os spole frem til noget mere moderne. Et nyere, storskala studie blev gennemført i Tjekkiet. Over 20.000 mennesker deltog. Omkring 11.000 mænd og 9.000 kvinder. De fleste var i forhold, veluddannede og i trediverne. I gennemsnit havde de sex omkring 4 gange om måneden. Nu ved jeg godt, at mange af jer tænker, 4 gange om måneden, er det ikke lidt lavt? Jeg vender tilbage til det om lidt. I det her studie fik deltagerne vist illustrationer af 13 almindelige seksualstillinger. Nogle med penetration, andre uden. De blev bedt om at bedømme hver enkelt for nydelse og rapportere, hvor ofte vaginal samleje førte til orgasme. Og her bliver det interessant. De mest almindeligt anvendte stillinger var stadig lignende det ældre studie. Ansigt til ansigt med manden ovenpå, ansigt til ansigt med kvinden ovenpå, og derefter knælene bagfra. Men her kommer den triste del. 1 ud af 3 kvinder rapporterede, at de ikke oplevede orgasme gennem penetrativ sex. Det tal er betydeligt højere end det, der normalt rapporteres i den medicinske litteratur, som er omkring 12%. Hvorfor den store forskel? En mulig forklaring er mangel på tilstrækkelig klitorisstimulering under samleje. Undersøgelsen gik ikke dybt nok til at bekræfte det, men vi ved fra tidligere studier, at mange kvinder kræver direkte eller indirekte klitoriskontakt for at nå orgasme. Og det er faktisk noget, jeg vil komme ind på mere detaljeret om et øjeblik. Nu er de kvinder, der rent faktisk nåede orgasme under samleje, sagde omkring 25%, at de opnåede orgasme 3 ud af 4 gange. Så hvad gjorde det orgasme mere sandsynlig? Studiet fandt, at kvinder, der fik orgasme mere konsekvent, normalt var lidt ældre. Måske fordi de forstod deres egne præferencer bedre og kommunikerede deres behov mere tydeligt. De havde også en tendens til at have sex oftere. Og de favoriserede specifikke stillinger. Ansigt til ansigt med kvinden ovenpå. Siddende ansigt til ansigt. Og de brugte sjældnere knælene bagfra. Hvorfor betyder det noget? I stillinger som kvinden ovenpå eller siddende ansigt til ansigt, kan kvinden kontrollere dybde, vinkel og rytme. Disse stillinger tillader ofte mere konsekvent klitorisk kontakt, både eksternt og internt, hvilket fører til større nydelse og hyppigere orgasmer. Lad mig forklare anatomien bag det her lidt mere detaljeret, for det er vigtigt at forstå. Klitoris har omkring 8.000 nerveender.
Det er mere end dobbelt så mange som penis. Og klitoris er ikke bare den lille knop, du kan se udefra. Den har faktisk ben eller rødder, der strækker sig indvendigt langs vaginalkanalens sider. Når der sker penetration, især i visse vinkler, kan disse interne dele af klitoris blive stimuleret. I stillinger, hvor kvinden er ovenpå, eller hvor I sidder ansigt til ansigt, så får hun mulighed for at justere præcis den vinkel, der stimulerer hende bedst. Hun kan læne sig fremad for at få mere direkte kontakt mellem hendes klitoris og din krop. Hun kan kontrollere, hvor dybt du går ind, og hun kan sætte tempoet efter det, der føles godt for hende. Nu ved jeg, at mange af jer mænd, især jer, der er kommet lidt op i årene som mig, måske tænker, men jeg kan jo ikke holde lige så længe, som jeg kunne, da jeg var yngre. Og det er faktisk en fordel i de her stillinger. Når kvinden kontrollerer rytmen, så kan hun tage det i et tempo, der virker for jer begge. Og hvis du har brug for en pause, så kan hun fortsætte med at bevæge sig på en måde, der stimulerer hende, mens du får et pusterum. Lad mig også adressere noget, som jeg ofte hører fra mænd i klinikken. Mange af jer tror, at større eller hårdere penetration er vejen til at give hende orgasme. Men sandheden er, at de fleste kvinders mest følsomme område, klitoris og de første par centimeter af vaginalkanalen, faktisk er relativt tæt på indgangen. Så det handler ikke så meget om størrelse eller hvor dybt du kan komme ind, men mere om vinklen og konsistent stimulering af de rigtige områder. Nu vil jeg gerne tage fat i et spørgsmål, som jeg ser hele tiden i mine kommentarer. Hvor ofte bør man have sex om ugen? Det er et rigtig godt spørgsmål, og svaret er faktisk, der er ikke et rigtigt svar. I det tjekkiske studie havde folk i gennemsnit sex 4 gange om måneden. Nogle af jer tænker måske 4 gange. Tilbage i min ungdom var 1 gang om dagen ikke nok. Og jeg forstår jer. Men sandheden er, at frekvensen afhænger af så mange faktorer. Jeres alder, sundhedstilstand, stressniveau, om I har børn derhjemme, jeres arbejdsforhold. Det vigtige er ikke et specifikt antal. Det vigtige er, at begge parter er tilfredse. Hvis den ene partner gerne vil have sex 3 gange om ugen, og den anden kun 1 gang om ugen, så skal I snakke om det og finde en mellemvej. Kommunikation er nøglen, og for jer ældre mænd, lad mig være helt ærlig med jer. Jeg er selv kommet op i årene, jeg har set det hele i min praksis. Kvalitet er vigtigere end kvantitet. 1 gang om ugen, hvor I begge virkelig nyder det, er bedre end 7 gange, hvor det føles som en pligt. Lad mig også tage fat i noget andet vigtigt. Hvad hvis du kæmper med erektil dysfunktion? Mange mænd i jeres aldersgruppe gør. Omkring halvdelen af mænd over 50 oplever en eller anden grad af ED. Og det er okay. Der er løsninger. For det første, stil som kvinden ovenpå eller siddende ansigt til ansigt kan faktisk hjælpe. Hvorfor? Fordi de kræver mindre anstrengelse fra din side. Du behøver ikke at holde din vægt oppe eller arbejde imod tyngdekraften på samme måde. Og det reducerer presset, både fysisk og psykisk. For det andet, hvis du tager medicin som Cialis eller Viagra, så planlæg. Tag dem i god tid før. Og husk, de virker bedst, når du er afslappet og ikke stresset. For det tredje, og det her er vigtigt, tal med din partner om det. Jeg ved, det kan være svært. Mange mænd skammer sig, men din partner vil meget hellere vide, hvad der foregår, end at tro, at du ikke er tiltrukket af hende længere. Nu vil jeg gerne tale om klitorisstimulering mere specifikt, for det er noget, mange mænd ikke rigtig forstår. Som jeg sagde før, klitoris har omkring 8.000 nerveender. Hvis en mand aldrig blev stimuleret direkte ved at røre ved sin penis, ville han også finde sex kedeligt. Det samme gælder for kvinder. Her er nogle praktiske tips til jer. Når jeg er i stilling med kvinden ovenpå, så opfordrer hende til at læne sig lidt fremad. Det skaber mere friktion mellem hendes klitoris og din krop. Nogle kvinder kan godt lide at knuppe sig mod dig i små cirkulære bevægelser, mens du er inde i hende. Når I er ansigt til ansigt med dig ovenpå, så prøv at trykke din krop tættere på hendes. Ikke bare pumpe op og ned, men også skubbe fremad mod hende. Det skaber mere kontakt med klitorisområdet. Og helt ærligt, der er ikke noget galt med at bruge jeres hænder. Når du er inde i hende, kan du eller hun bruge fingre til at stimulere hendes klitoris samtidig. Det er ikke snyd. Det er smart.
Lad mig også adressere doggy style, bagfra på knæ, for jeg får mange spørgsmål om det. Det er en populær stilling især blandt mænd, men ifølge forskningen er det ikke den bedste til at give kvinder orgasme. Hvorfor? Fordi der er minimal klitorisstimulering i den stilling, med mindre I tilføjer manuel stimulering. Det betyder ikke, at I ikke skal bruge den. Mange kvinder kan godt lide følelsen af dyb penetration og intensiteten i den stilling. Men hvis målet er hendes orgasme, så kombiner den med andre stillinger, eller tilføj manuel klitorisstimulering. Nu vil jeg gerne tale direkte til jer ældre mænd, der måske er i en situation, hvor I ikke har en fast partner. Måske er jeres kone syg. Måske er I blevet enkemand. Måske er I bare single. Jeg får mange spørgsmål fra mænd i jeres situation. Sandheden er, at sex er en naturlig del af livet, uanset alder. Men det behøver ikke altid at være penetrativ sex med en partner. Selvpleje, masturbation er helt normalt og sundt, også i jeres alder. Det holder blodomløbet i gang i området, det reducerer risikoen for prostatproblemer, og det er godt for jeres mentale sundhed. Hvis du ønsker en partner, men kæmper med at finde en, så overvej dating for seniorer. Der er mange kvinder i samme situation som dig, og mange ældre par finder faktisk, at sex bliver bedre med alderen, fordi der er mindre pres og mere fokus på intimitet og nydelse end præstation. Lad mig også være klar omkring noget. Jeres værd som mand er ikke defineret af jeres seksuelle præstation. Jeg ved, at mange af jer voksede op i en tid, hvor der var meget fokus på maskulinitet og seksuel kapacitet. Men ægte intimitet handler om forbindelse, kommunikation og gensidig nydelse. Hvis du er i et langvarigt forhold og har en tendens til at have sex på samme måde hver gang, så er du ikke alene. Men over tid kan rutine blive forudsigeligt. Og selvom der ikke er noget galt med fortrolighed, viser studier, at nyhed alene kan øge arousal og orgasmisk intensitet. Så prøv noget nyt. Det behøver ikke at være vildt eller ekstremt. Måske prøv bare sin anden stilling. Måske skifte lokation fra soveværelset til stuen. Måske sex på et andet tidspunkt af dagen. Små ændringer kan genantænde spændingen. Der er også specifikke teknikker som coital alignment teknik, CAT, som jeg har talt om i andre videoer. Det er designet til at øve klitorisstimulering under samleje. Men hvad med de klassiske dagligdags stillinger, de fleste par allerede bruger? Kan nogen af dem forbedre chancen for orgasme? Det har jeg forsøgt at svare på i dag. Lad mig give jer en konkret plan, som I kan prøve næste gang. Start med forspil. Jeg kan ikke understrege dette nok. For kvinder, især ældre kvinder, tager det længere tid at blive ophidset. Brug tid på kys, berøring, oral sex, hvis hun er til det. Når hun er klar og fugtig, så er det tid til penetration. Prøv at starte i stilling ansigt til ansigt med dig ovenpå. Men husk, tryk din krop tæt mod hendes. Lav langsomme djævlebevægelser frem og tilbage, ikke bare op og ned. Efter nogle minutter, skift til kvinden ovenpå. Lad hende tage kontrollen. Observer, hvad hun gør. Lære hendes krop. Nogle kvinder kan lide at hoppe op og ned. Andre kan bedre lide at glide frem og tilbage. Der er ikke et rigtigt svar. Hvis I begge er fleksible nok, prøv siddende ansigt til ansigt. Det giver meget intim øjenkontakt og giver hende kontrol, samtidig med at I begge kan bruge jeres hænder på hinandens kroppe. Og helt ærligt, hvis ingen af stillingerne fungerer for hende den dag, så er det okay at bruge jeres hænder eller mund til at give hende orgasme. Penetration er ikke den eneste måde. Jeg vil også gerne tale om kommunikation. I den alder, hvor mange af os er nu, har vi ikke råd til at spilde tid på at gætte. Spørg din partner, hvad hun kan lide. Under sex, spørg, føles det godt? Skal jeg gå hurtigere eller langsommere? Hårdere eller blødere? Og kvinder, hvis I ser det her, fortæl jeres partner, hvad I kan lide. Vi mænd er ikke tankelæsere. Nogle gange har vi brug for klare instruktioner. Der er ikke noget sexet ved at gætte forkert. Jeg vil også adressere noget, som jeg ser i kommentarerne nogle gange. Sex bør være i ægteskabets kontekst. Jeg respekterer fuldstændig det synspunkt. Hvis det er jeres overbevisning, så er det helt i orden.
Men uanset om I er gift i et langt forhold eller dater, så gælder de samme principper for gensidig nydelse og respekt. Lad mig også tale om fantasi og variation. Mangel på fantasi og viden fra begge partnere kan være en faktor i utilfredsstillende sexliv. Det handler ikke om at gøre vilde ting, hvis det ikke er jer, men det handler om at være åbne for at lære og eksperimentere sammen. Måske læs en bog om sex sammen, måske se en instruktionsvideo. Ikke porno, men faktisk uddannelsesmateriale. Måske bare tale om jeres fantasier over en kop kaffe. Det kan føles pinligt i starten, især hvis I har været sammen i mange år. Men jeg lover jer, det kan åbne døre til bedre intimitet. For jer, der kæmper med at holde ud længe nok til, at hun får orgasme, det er en almindelig bekymring, især med alderen. Her er altså nogle strategier. Brug stillinger, hvor hun har mere kontrol. Som jeg sagde, kvinden ovenpå eller siddende ansigt til ansigt. Det fjerner lidt af presset fra den dige. Hvis du mærker, at du er tæt på, så tag en pause. Skift til oral sex eller manuel stimulering for hende et stykke tid. Der er ingen regel om, at når I starter penetration, skal det fortsætte til slutningen. Overvej at give hende orgasme før penetration via oral sex eller fingre, så er presset væk, og hvis hun får en mere under penetration, er det en bonus. Og hvis du har problemer med for tidlig udløsning, så tal med en læge. Der er behandlinger tilgængelige. Lad mig afslutte med at sige det her. Der er ikke én enkelt rigtig måde at have sex på. Det, der betyder noget, er kommunikation, udforskning og gensidig nydelse. Pas på dig selv. Lær, hvad der virker for din krop og din partners krop. Jeres nydelse, jeres sundhed og jeres lykke betyder noget, uanset jeres alder. Faktisk vil jeg sige, at sex kan blive bedre med alderen, fordi I har mere erfaring, mere tålmodighed og forhåbentlig mindre bekymringer om at præstere og mere fokus på faktisk at nyde øjeblikket. Så hvis noget er blevet lidt forudsigeligt i jeres forhold, så eksperimenter. Prøv noget nyt. Selv en lille ændring i position eller setting kan genantænde spændingen og øge tilfredsheden for jer begge. Og husk, jeg er her for at hjælpe. Hvis I har spørgsmål, så skriv dem i kommentarerne nedenfor. Jeg læser dem alle sammen, og jeg vil besvare dem i fremtidige videoer. Pas på jer selv derude, folkens. Og husk, jeres seksuelle sundhed er en del af jeres generelle sundhed. Det er ikke noget at skamme sig over eller ignorere. Det er noget at omfavne og tage vare på, uanset alder.